Hej, jeg hedder Mikkel Riber. Jeg er i Aarhus for at spille med Burhan G. Og så kigger jeg forbi Forsound for at snakke om Marcus Miller. Det er sjovt, han er virkelig indført hele den her ting med at spille de her slagbassmelodier. Og så... Ja. Bassen kan jo, som udgangspunkt har bassen den der store pude, som de andre hviler på. Og han har så ligesom fået det sted hen, hvor det både har den store varme bundfølelse, den som man kan mærke i brystkassen. Og så også den der helt præcise og spidse top, som bassist, det er en skide farlig lyd at spille med, fordi man har, altså, hvis man bare spiller lidt mere almindeligt med porterne, som Ville Jørgensen siger, så kan man jo, man kan gemme ret meget i et blødt anslag, ligesom, ikke? Så man har den der, så det er bare, den sidder lige, sidder på en måde lige i smasken, så man skal eddermame med ramme rigtigt med sådan en våben der, ikke? Det gør han da også. Det giver sådan lidt spændstighed, men man bliver lige kildet en lille smule. Så han formoder at lave noget, der er smagfuldt og helt vildt karakteristisk samtidig. Men han har den der meget, meget genkendelige lyd. Og nu kender man den rigtig godt, og der er mange andre, der har forsøgt at efterligne ham. Men den der netop en stor, stor tyk bund og en helt glasklar top. Det er ligesom ham, der fandt på det, ligesom. Det kommer jeg aldrig til at lære det her. Det er fedt. Det er godt, der er nogen, der kan det der.